korsbåndsskade, og vi vil teste på det bæreste korsbånd, og ved at man det vi gør for at teste korsbåndet, der går man ind og flekterer benet stille og roligt, og placerer ens hænder på bagsiden af benet, og der trækker vi stille og roligt benet her. Og havde der været en skade i korsbåndet, så havde det været det, man kalder skuffeløshed, at vi havde kunne trække benet til os, og her kunne se, at der er ingen bevægelse overhovedet. Som sagt, havde der været en skade, så vi kunne se, at knoglen havde trukket sig frem, og vi havde kunne trække benet til os, så havde det været en korsbåndsskade. Derudover så ville det også have været forbundet med smerte. Det var det værste korsbånd. Nu skal vi til at teste for det forreste korsbånd, og vi benytter os lidt af den samme teknik som før. Vi går ind og tester for, om korsbåndene kan holde benet på plads. Men i modsætning af før, hvor vi trækker benet, så her kan vi gå ind og presse benet. Vi går ind og presse på skinnebenet her. Og havde der været problemer med korsbåndet her, så havde der dels været stor smerte, og dels så ville vi kunne trykke skinnebenet indad, så det ikke havde været på linje med knæet. Så havde der været problemer med korsbåndet foran til.